altså. Rigtig genialt. Og så kommer jeg jo i sikkerhedstjekken, og den får jeg jo ikke lov at have. Og der var ikke lang tid til flyet skulle gå. Og den ville de så tage, så siger jeg, ikke tale om, den fik de ikke lov at tage. Den skulle en eller anden have god nytte af. Så løber jeg tilbage og ned på perronen, og så finder jeg en gammel dame på en 60-70 år der. Og siger, den kan du få, siger jeg til hende og giver hende den der vinflaske. Hun bare stod og kiggede på den. Jamen, så fik hun vinflasken. Og så kommer jeg igennem, op igen i Securitas, og igennem der, og tjekker ind. Og der står Johnny og tripper, og ham manden ved gaten, han står der og venter på mig, for alle var på flyet og sad og ventede. Og jeg siger, jeg skal ikke hjem, uden jeg får en flaske vin, siger jeg. Her har jeg lov at købe, og jeg styrter ind i vinafdelingen. Og så kan jeg jo ikke finde den rigtige flaske, og jeg render der. Og mens jeg holder på at finde den her vin, så kommer jo ham fra gaten og tager mig i kraven hen til kassen. Og der stod en lang kø. Og vi kommer hen til kassen 5 minutter efter flyet skulle have gået. Og så stikker jeg dem mit kort, og så er det kun kontanter. Så måtte jeg gå fra den vinflaske og ud til gaten, og der står en bil og venter på mig, for hele flyet ventede på mig, plus Johnny. Og Johnny var jo helt forvirret over mig. Og så i det, jeg skal... Du var mest forvirret. Det er sådan, ja, jeg var det. Sådan en folkevognsbus. Og i det, jeg træder op der, så gokker jeg hovedet op i så hårdt, så jeg falder ud på ryggen og ligger derude med alle mine pakker ned i ryggen. Og han tager mig op og ind i bussen og ud til flyet. Og så kommer jeg op, og så lukker de dørene. Jeg fik ingen vin med til Line og Henk. Og Johnny godtet sig. Og Johnny sagde, det var ikke meningen. Ja, så de fik altid sin vin. Nej. Men har du lært noe om man ikke får ha med seg vin eller væsker gjennom det har i håndbagasje? Bortsett fra den kniv, Du havde 3 lommekniv. Jeg havde 3 lommekniv i tasken. Og så går jeg igennem sikkerhedstjekken, og så siger de, at der er en Swiss knife i min taske. Og så har jeg netop stået og vist Berit Ott fra den her flade, som jeg er ude som et kontokort, kreditkort, ja. Kreditkort, hvor der både er saks og kniv og alt, den var jeg så glad for. Og så glemte jeg jo, at jeg havde 2 andre knive i tasken, for jeg kunne jo bare have leveret den, for hun siger, at hun skulle have min Swiss knife. Og så måtte jeg jo tage op og give hende den. Så gav jeg hende den bedste. Jeg havde 2 andre liggende, dem endte jeg ikke. Ikke tænk på. En ting er på at smule en kniv igennem, men 3. Når vi tjekker ind i København og skal rejse til Irland, så har Otvar glemt, at han har en flaske vand i sin rygsæk. Og først går Johnnys rygsæk og Johnnys rygsæk og Otvars bagefter. Og så kommer vi igennem, og de holder jo på længe med Johnny, for han har den metalskulder. Og så står de der og venter på os, og så siger de, hvis den rygsæk, siger de så, det var Johnnys. Ja, der er en flaske i den, siger de. Vær så god at åbne, og Johnny åbner, og alt kom ud, og der var ingen flaske. Og de går tilbage med rygsækken og genlyser den. Og imellem de gør det, så Ott var jo ude med sin flaske. Så de fandt jo De har set fejl på fejl.